Okay, sådan. Nu skal det ikke stå lige der. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen spiller God of War til PlayStation 4, som altid må jeg gerne efterlade et like og en kommentar, og dele den her serie med jeres venner. Og svare mig på dagens spørgsmål, som er, hvad er din yndlingsferiedag? Er det jul? Er det påske? Whatever, skriv ned i kommentarfeltet. Og så lad os hoppe tilbage til spillet. Vi skal til Jætternes Land i Jotunheim. Og der kom min økse lige tilbage. Jeg har tænkt lidt over den her historie. Og jeg ved godt, jeg er kommet med flere ting sådan i løbet af spillet, hvor jeg sådan snakker om det. Men lad mig lige gætte lidt, fordi nu har jeg lyst til at sige det her nu. Fordi så kan jeg sige, fedt, jeg har gennemskuddet det. Og husk, jeg spiller det her spil, før det udkommer. Jeg kan ikke se det her nogen steder. Jeg kan ikke gætte det her. Okay. Så jeg tænker lidt, den her økse vi har, ikke? Den kan komme tilbage. Den har, Kratos har fået den af hans kone, som er far til hans søn. Og den kan komme tilbage. Og det kan Mjølner også, altså Thors økse eller hammer. Og ham her, han er altså rødhåret, ham knægten. Kan vide, om han i virkeligheden er Thors søn. Det har jeg gæt på. Det er gæt i hvert fald. Fordi det kunne være rimelig meget giveaway, at det her, at hun fik det her våben af Thor på en eller anden måde. Eller sådan noget den stil. Nå, udover det. Den er jeg ikke helt sikker på, den her. Det er faktisk det, jeg er mindst sikker på. Den anden ting, det er, at jeg tror hende heksen, som jeg sagde, det er Freja. Og nu er jeg næsten endnu mere sikker på det, fordi at Freja, der findes to slags guder i nordisk mytologi. Der findes vaner, og der findes aser. Og de var en kæmpe krig mod hinanden. Og Freja er en vane, er en af vanerne, og har kæmpet mod aserne før i tiden, før de blev venner eller sådan noget. Og hun var forvist på et tidspunkt til et andet rige, og det kan være, det er derfor, hun er fanget der. Så det er i virkeligheden Freja, tror jeg. Og det er derfor, hun hjælper os. Fordi aserne er sikkert gået mok, og jeg tror, at ham vi kæmpede mod i starten, det er Balder, som de sagde. Og ja, og jeg tror faktisk, man godt kunne tænke, at de forholdsvis gode aserne, jeg tror, de er lidt i nogle problemer. Fordi jeg tror, aserne prøver at undgå, at Ragnarok sker. Og Ragnarok, det sker, når den der World Serpent eller Midgårdsormen går mok og alt muligt mærkeligt. Så jeg tror måske, det bliver sådan en historie, hvor at man godt lidt kan forstå skurkene. Så nu må vi se, hvad der sker, men jeg tror, det er sådan noget af den stil. Og jeg glæder mig til at se, om Thor dukker frem, og så siger han, hey, du er min søn, eller sådan et eller andet. Men ja, nu må vi se. Nu må vi se, hvad der sker. Men nu har jeg i hvert fald skrevet det ned. Nu har jeg i hvert fald sagt det højt. Du husker vejen til witches house? Ja, yes. The woods with the blood red leaves. South of the lake. I know just where to go. Okay, så nu må vi se. Åh ja, jeg havde ikke glemt, at vi havde... kan vi fast travel her? Stenet nok. Skal vi gå ned, eller kan vi bare lave en totally fast travel? Okay, det er bare en låst vej. Nå, fint nok, så skal vi bare fast travel. Er det første gang, vi overhovedet gør det i spillet, tror jeg? Eller vi gør det i hvert fald. Vi har kun gjort det tidligere, men det er første gang, jeg gør det. Ja. Og så kan vi så vælge Brock's shop. Den ligger her. Jeg kan ikke travel herhen. Vi kan bare tage ned til Brock's butik. Så gør vi det. Det kan også være, han har noget at sige til os. Og vi har også fået nogle ting, faktisk. Vi smadrede over en kæmpe drage i sidste afsnit. Wow. Ej, det... Boy. Stay on the path. Right, I know. Okay, jeg havde ikke lige regnet med, det også ville se fuldstændig sindssygt ud. Balder that came to our house. The Aesir god. Balder. And you fought him. And okay, det er Balder. Yes. One of Odin's sons, Thor's brother. And now he's hunting us with his nephews. Why is this happening? If we can raise the head, you can ask him. Okay. Haha, det er Balder. Det var Balder. Okay, det er understreget nu. I secretly hope we find a giant somewhere in that mountain. I guess they really did leave Midgard, except for the serpent. Maybe the last of us gone. Skal lige lytte efter. Jeg skal lige se, om der er nogle flere clues. Is that why you don't like to talk about my kind? I mean, your family. Before mother and I.
where you came from. Mother? Hmm. A father? Now is not the time for that. Yes, sir. Okay. Spændende. Spændende, spændende, spændende. Jeg tror måske, jeg har ret i nogle af de her antagelser. Det glæder mig lidt til at se, hvad der sker. Hvad så, kan du opgradere vores våben igen? Rock! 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 What? I'm on a fucking break! Don't hear me screeching at you whenever you're twiddling your short and curlies. Leave him, boy. No, Pat. Well, you already soiled my solitude, so you may as well join me. You're not hungry. Good. It's not what I was offering. Saw your brother again. Congratulations. And I'm sure you'll let him go and Roger my axe good and plenty again, hmm? Let's see the damage. Little canker throat wouldn't know proper weight and balance if it were dangling off his chut. Is he eating well enough? I guess. Good. All better. Now what the fuck else you want, huh? Times he gets so wrapped up in his work, Sentry hasn't the sense to sip or something. And if he does remember, good luck getting him to cook his own meat. Guess I got all the stomach. Hvad har vi af ting her? Hvad har vi af ting? Along with the smarts. You missed him. Er det lyd? That spit fister? What are you? I just mean that. Hey, do you mind? Trying to concentrate here. Already on a break. Okay, det er fint, du. Jeg tror ikke, jeg magter at snakke med ham. Han er sådan lidt en kore. Lad os bare komme ud herfra. Noget andet, jeg også lige fik tjekket faktisk, jeg mener, det er noget med, at... Boy, what is the path back to the witch? First, we need to find a boat. At det her horn, der er her, ikke? Som vi ikke kunne råbe af i et af de tidligere afsnit, eller kunne ikke bruge. Jeg tror faktisk, at det er det horn, som bliver blæst i, når Ragnarok starter. Nu er jeg ikke helt sikker. Der er sikkert folk, der ved meget mere om det end mig. Men jeg kunne godt forestille mig, at det var sådan noget den stil. Jeg tror, der er en båd hernede. Var det ikke herovre? Jo, der er båden. Fint, lad os lige komme herhen. Ej, det er så spændende. Jeg håber, jeg har ret i noget af det her. Det kunne være grineren, hvis jeg har ret. Og vi mangler sådan en af dem der. Hey, fyr. Skal du lige hjælpe mig? Kan du lige komme herned? Jeg elsker også, at ens økse sådan bliver opgraderet. I løbet af spillet. Prøv at se, nu er den blevet helt guldfarvet. Det er mega nice. Det sjove er, at guld er sådan et elendigt materiale at lave våben af, fordi guld er en af de blødeste metal ting, eller en af de blødeste metaller, der eksisterer. Så det vil sige, at hvis du laver et våben af det pureste guld, så er det sådan helt blødt, og jeg mener faktisk, at jo renere guldet er, jo blødere er det. Så det skulle være elendigt til det. Nå, lad os lige se på kortet her. Kratos, og vi skal der faktisk. Næh, hvad? Vi skal herover. The Journey. Er vi på vej den rigtige vej, så? Er vi overhovedet det? Okay, det er nok den her vej. Lad os se på det. So, what other stories have you got? Hvorfor i alverden? Det virker overhovedet ikke, som om det her er den rigtige vej. Ja, vi skal da bagud. There was a tale of a frog. His pond had dried up, so the frog and his son left to find a new home. They found a well. The son saw the water and made to jump in, but the father stopped him. He saw the well was deep, and once inside, they would not be able to escape if the water dried up again. Vi skal over på den anden side af Thor. They moved on. That's it? Yes. That's really not a story. If the sun jumped in, it would be a story. Then he would be trapped and starve while the father watched helplessly. See? That's a story.
Og jeg elsker de historier, de fortæller til hinanden. Det er totalt koren. Talk to the witch in the house. Ja, ja, nu må vi se, om det ikke er Freja. Også fordi jeg har søgt lige lidt på nettet om hende. Og det er et eller andet med, at vildsvinet, et gylden vildsvin, er tegnet for. Enten var det vanerne, eller også var det bare sådan generelt for den her Midgårds asetro. Så, spændende, spændende. Jeg kunne godt forestille mig, at de der guder, de opfører sig sådan, fordi de tror, enten så er vi ved at en af dem, der kan forårsage Ragnarok, eller også... Ja, jeg ved faktisk ikke, hvorfor de vælger så at angribe os. Med mindre, at sønnen måske kan et eller andet. Et eller andet vildt. Eller han er en eller anden, at der er en eller anden spot om ham, fordi det ved jeg til gengæld ikke. Jeg elsker, at vi har det der hoved med. Hvis man trykker på den her, har man så teleportering hertil. Eller går man... Han går ikke helt ind, vel? Jo, han gør. Jeg ved ikke helt, om det gjorde, at vi så har åbnet for den der. Det ved jeg ikke. Wow, okay, den kører bare. Do you really think the witch can bring a head back to life? She seems competent in her craft. And we have nothing to lose. If she can't bring it back to life, can we keep the head? No. But you may feed it to the fish. Okay. Okay. Jeg håber, hun kan bringe Mimir. Jeg ved faktisk ikke, hvad han hedder i den nordiske mytologi på dansk i hvert fald. Men Mimir. Hey, nu kan vi åbne alt det her. Oh, hvad i alverden? Så er der bare dudes. Hvad fyre? Ja, yeah, sådan. Bare fordi du har fået et skjold, så skal du ikke tro, du er så smart. Og der er Revenants også. Det er jeg ikke glad for. Ja, sådan. Og jeg troede lige, hun ville nå væk. Sådan. Au. Åh, sådan, ligger nu. Kan jeg få ham? Yes. Så tænker jeg lidt, om vi lige skulle gå ned og se, om vi kunne få den der kiste, som jeg så manglede sidste gang. Er det den vej, vi skal? Ja, okay, det er den vej, vi skal, faktisk. Aha. Hov, hvad har vi herovre? Oh nej, hvad er det her? Okay, det er bare en... hvad er det? Det er en ny talisman, eller hvad er det her? Hey, this does more than decipher those Muspelheim runes. It also contains the travel room. Should we go visit the fire realm? Fire realm? Okay. Fedt nok, så fik vi... vi fik alle de der cipher-ting. Så nu kan vi forstå det der sprog, som man ikke kunne tale faktisk på broen lige før. Det er faktisk ret fedt. Okay, lad os lige se, fordi jeg kunne huske, der var den der ting hernede. Skal lige se, om vi kan få åbnet den. Det her, det er mega sådan en opbygning for sådan Castlevania og alt sådan noget. Det der med, at man finder noget, og så går man tilbage, og så finder man noget nyt. Men her der er heldigvis... Altså, der er backtracking, eller hvad man kalder det, men det er sådan... Okay, nu er der til gengæld ikke noget vand jo, fordi den er serpent. Aha. Så skal vi jo finde en måde at komme derned på. Stenet, okay. Så er det måske ikke så nemt, som jeg lige troede. Nu kan man ikke bare gå derned. Så må der være en anden vej, man kan komme ned så. Er det sådan noget hernede af? Det kunne det faktisk godt være. Aha, this looks... Ja. Okay, så har vi den her CRN. og den kan vi ikke åbne, tror jeg. Nå, fedt. Den her, den kan vi til gengæld bruge.
Hej, Jørgen. Sådan. Det er lige alle de der knapper, der er kommet nu. Den har vi åbnet. Hvad har vi hernede? Hack silver. Og var der ikke sådan noget med, at vi mangler sådan en, eller sådan noget af de der masker, eller hvad det er, man finder i det her område? Jo, det tror jeg måske, det er. Aha. Der er en af de der døre der, som vi ikke kan åbne. Og det her, det er et hemmeligt kammer. Okay. Er der flere herinde? Der er noget af det der snask på væggen. Oh. Here. Boy. Okay, fedt nok, der er så meget snask, når man går tilbage. Endnu et kort. For the Turtles Tribute. Der er alt muligt gear, som man så kan finde, hvis man bruger kortene. Har det. Lad os lige trykke på den der, fordi så har den sikkert skrevet ned på kortet. Yes, I know that, boy. Jeg skal bare lige trykke. Hvad har vi så herover? Åh! Oh! Kan vi lige gøre sådan her? Ja, ja, ja. Okay, der er noget bag ved mig. Okay. Okay, hvor mange er der? Åh, oh, godt lavet. Sådan. Og... Oh. Okay, og så... Ej, hun teleporterede sig lige før. Og nu jeg har bare besluttet mig, at de her, de er kvinder. Sådan. Hvad, kom der flere, eller hvad sagde han? Hvad, døde hun, eller døde hun ikke? Og hun døde lige præcis ikke. Læg dig. Okay, så er de væk. Nå, lige meget. Det kan vi ikke åbne endnu. Jeg håber ikke, at der er en... Okay, det er mærkeligt, det der. Jeg skulle lige sige, at jeg håber ikke, at der er en... en rune gemt lige der. Kom så op med dig. Fyre, hvad har vi herover? Aha. Er der noget deroppe overhovedet? Okay, well, that's way too far to jump. Hvad var det, han... Hvor er han henne overhovedet? Hvor er han henne? Nå, der. Mhm. Ja, det er for langt for ham at hoppe, men hvis nu tager ham herover. Kom så, fyr. This'll be fun. Yes, og så kan herover. Jeg har ingen virkelig ingen som hvad vi vil lave lige nu. Det er sådan et eller andet ekstra område, det her. Kan du hoppe derover, fyr? Jeg skal sikkert også ødelægge det der for ham. Ah, ja, ja. Yes, og hvad sker der så herover? Aha, hvad? Vi er... What? Hvad i alverden er det, vi er ved at finde nu? Jeg tror, det her det er noget side noget. Jeg er lige ved at sådan tilfældigt ved at finde. Og hvad? Åh, oh, så åbner... Så kommer vandet op, eller hvad? Hvad sker der? Nej, vi kommer op. What? Eller kørte den ned? Den kørte ned, måske. Ah, så er der en chest her. Ah, det, vist næste, det må næsten være en rune. Ja, hvad er det for en rune? Murder of Crows. Ej, det lyder fedt. Damage. Okay. Den skal jeg ikke krippe. Den er jo for sej. Hvordan bruger man den? Op på der, måske. Og den var lidt dyr. Nej, det er ham, der har den. Okay. Nå, okay. Det er simpelthen ikke engang til... Nå, men det, den tager vi lige. Og den var fed. Godt. Nice sted. Den skal totalt prøves i kamp lige om lidt. Men der var ikke mere deroppe, jeg sådan glemte at kigge på, vel? Der er faktisk en dør deroppe. Jeg ved ikke, om jeg kan komme derop overhovedet. Nej, det kan jeg nemlig ikke endnu, fordi vi kan ikke ødelægge det der. Så jeg kan ikke komme derop endnu. Har det.
Ah, fedt nok lavet. Det er totalt maze-like. Alt muligt snask, man kan komme tilbage til hele tiden. Og vi har ødelagt kun en, vi har kun ødelagt en af runerne. Det er altså alligevel kok nok. Okay. Kan vi så løbe tilbage hertil? Eller kan vi se runer andre steder? Det kan godt være, at vi heller ikke kan klare den her runekiste, før vi sådan har den der ting, som kan gøre, at vi kan åbne for det område, der var lige derovre. Det kan faktisk godt være. Nu har vi ellers heroppe. Jeg føler, at der burde være en deroppe, som man sådan lige præcis ikke kan se. Åh, der fik vi ikke også åbnet? Nå jo, den har vi åbnet, ja. Jeg ved hvad. Det ender med, at vi bare må smutte forbi den der. Øv. Tror, vi skal tilbage her til senere. På et tidspunkt, hvor vi har den der ability, vi skal bruge for. Også det her. Det må være sådan en ting, hvor man kan sådan komme over hurtigt på en eller anden måde. Eller sådan. Hvad har vi her? Det er vildt nok, at han kan skyde gennem jorden på den måde, men det siger vi ikke lige højt. Der er så en rune herover. Yes, der er kun en tilbage, men jeg ved til gengæld ikke overhovedet, hvor den er. Til gengæld... Så skal vi lige bruge den her igen. Nu er der ikke en rune sådan lige sådan et eller andet sted. Den der kan vi til gengæld flytte. Det er den... What? Er det ikke sådan en, man kan flytte? Okay, vildt nok. Haps. Jeg håber, det er sådan, de der kister, de sådan husker, hvor meget man har sådan har, hvor mange af de der runer, man har åbnet for. Og så senere kommer man tilbage, eller sådan noget. Det håber jeg lidt, fordi jeg er ikke sikker på, at jeg finder den sidste. Faktisk, så tror jeg slet ikke, jeg finder den. Ej, hvor er det nice. Ellers det her sted, det er bare fyldt. Fyldt med gøjl, man kan finde. Det kan være, jeg lige skulle kigge her til sidst, om vi lige var heldige at finde en rune gemt heroppe under et eller andet. Ej, der er det der grønne snask, men jeg tror, der er sygt mange abilities, jeg simpelthen ikke har låst op for, tror jeg. Der er låst hernede, der er låst herovre. Den her, den tror jeg, jeg skal have flyttet på et tidspunkt. Hvad er det hernede? Det er bare lys, Jørgen. Det er bare lys. Og der var selvfølgelig en herovre. Fint nok. Jeg tror ikke, vi finder den der. Men mindre vi er meget heldige, at den bare er sådan gemt herovre eller sådan noget. Det tror jeg sgu ikke. Yes, så skal vi nok ned til hende der heksen. Som jeg stadigvæk tror er Freja. Det skulle lige være, at der var en rune, at vi kunne se den heroppefra eller sådan noget i stedet for. Det tror jeg stadig godt kunne være tilfælde. Vi står et helt andet sted her faktisk. Vent lidt. Hvorfor kan vi se det herfra? Now where do we go from here? Altså, jeg ved godt, hvor vi skal hen. Jeg skal bare lige kigge her, fyr. Ja, okay. Så er det vist også godt. Nu tror jeg, at vi prøver at finde... Se, der er en sæt, de der grønne. De skal bruges til et eller andet. Det er jeg næsten sikker på nu. Vent lige lidt. Hvad? Den er herinde. Wow, hvor langt kan de være gemt væk? Det er sindssygt nok. Nå, okay. Nå, men så fik vi den der alligevel. Det skal vi lige ned og have det åbnet den. Okay, hvad er der i den kiste så? Er det liv, eller er det... Ej, jeg er så ked af, at jeg har simpelthen mistet en til. Jeg har mistet en før den her. Er det liv? Nej, mere rage. Og vi har kun fået en af dem. Nå. Fedt. Let's go back. Den kan man også tage. Vi skal den her vej, dreng. Jeg er ret sikker på det. Eller nu må vi se, det kan godt være, jeg ikke har ret. Der. Ja, vi kommer op af en eller anden brønd tæt på hende. Turn back, Aesir. Yes, the gods are welcome here.
Ja, gå tilbage, Acer. Acer. Ah, her skal de gå tilbage, og det er selvfølgelig der, hvor Freja bor. I hope he remembers us. Selvfølgelig, dreng og piger. Jeg synes, der er flere beviser på, at jeg måske har ret. I skal gå tilbage, Acer. Fordi vi er vanernes hjem lige her. Og Freja er en vane. I feel like I'm a smart guy right now. Jeg tror, jeg har ret. Kan du læse det her, fyr? Jeg glemmer hele tiden, jeg også skal lige sætte strøm til det. Nap du lige det der? Another marker. Okay. Fik han det hele? Oh, very smart. New law. Jeg skal lige se, hvad det er. Prayer to Frigg. Hej, fri. Ja, okay, det er fint. Der var ikke lige noget hint om jeg har ret endnu. How's it going, Charlie? Is your witch friend here? What is that name? That's what he told me it was. Or what it sounded like in my head anyway. Okay, vi mangler kun en af de der masker, så. Hej. Hov, hvad sker der? Bliver folk angrebet her? What? Sådan. Okay, hvad sker der her? Kommer der seriøst folk her og angriber? Jeg skal lige prøve noget. Åh, ja tak. Læg dig, fyr. Der er en til her. Okay, hvad er det, I vil, var? De får test nu. Og jeg er også ved at blive god til at bruge knapperne på de rigtige tidspunkter. Okay. Der fik de godt nok ikke lov til at lege med mig. I see improvement. What does it say? Yes, kan læse det nu? Der er også noget herovre. Død til Ravneguden. Og det er Odin. Okay. Folk må ikke gå herind. Ved I hvad? Jeg tror, at det her det er helt rigtigt, fordi Freja er ikke glad for Odin. Og det er derfor, hun hjælper os. Men hvem er de onde? Jeg tror virkelig bare, at guderne de vil undgå Ragnarok. Hvad? Kom de frem hernede? Nej, de er her. Okay. Okay, sådan. Nu skal det ikke stå lige der. Hvorfor er det, jeg ikke kan få lov til at... okay. Der blev jeg fuldstændig fanget. Så gik det fuldstændig godt, og så blev jeg bare fanget i det der snask. Det er helt fanget der. Jeg kunne simpelthen ikke komme væk. Stod bare midt i dem begge to og fik bare sygt tæsk. Okay, det skal jeg lige være smartere til. Og jeg er ikke engang sikker på, at jeg skulle ikke bare ind til hende måske først. Og nu har han så ikke læst dem der. Read it. Yes, sir. Jeg kan godt lige bruge, at han lige får dem... Vi kunne ikke læse dem her før. Ja, jeg tror ikke, vi kunne læse dem her før. Hey, kan vi komme ind til dig? Ja, vi går bare ind, og så finder vi ud af, hvad hun vil nu. Father, she is here. It's so good to see you again. I knew you weren't dead. Hello. Oh, can you bring a head back to life? I'm not sure I understand what... Wait. Where did you get those? The arrows. Give them to me, now. They were a gift. Do as she says, boy.
These arrows are dangerous. They're wicked. You find any more, you destroy them, understand? Do you understand? Say it! I understand. If I see them, I'll destroy them. It's all I ask. Forgive me. Please, take my arrows in their place. I have no need for them anymore. Now, what's this about ahead? Do you have any idea who this is? Did you kill him? At his request. He claimed you could revive him. Me? Are you sure you heard him right? Please? Take him to the table. Hamelin! It's been a long time since I've practiced the old magic. Hold him there. Let's have a look. Well, thankfully his head hasn't decayed much and his brain is still intact. Nice clean cut. Cutting off his head of all people. I sure hope you know what you're doing. Now, hold his head under the water and don't let go. I mean it. That's enough. It worked! Let me see him. Mimir? You there? Yes. Good. Oh. Hello, Freya. Been a long time. You look well. What I did for them. As far as I'm concerned, death suits you better. I'd bow if I could, Your Majesty. Forgive me. Had I known the witch in the woods was Freya herself, I never would have suggested this. Freya? The goddess Freya? You didn't know either? Sorry. When word gets out that Mimir is free, the wrath of Odin won't be far behind. You are god. Leader of the Vanir once, yes. But no longer. You did not think it important to tell me. Are you really going to lecture me about that? We are leaving, boy. But... Now! You're welcome! Hold it. How did you do that? We cannot trust her. Because she's a god? Have I taught you nothing, boy? Mm-hmm. But she's helped us a lot. She lied. Some people value their privacy. Nu taler han med. When I require your council head, I will ask. Get me to Tyr's temple in the Lake of the Nine, and I'll get you to Jotunheim as promised. We know the temple. What's there? Only the last living giant in Midgard. Better to tell us the way. The world serpent? Wait, do you know how to talk to him? Indeed. He speaks an obscure tongue more ancient even than these mountains. None are left in Midgard who speak it. Except, of course, for me. You do? It's true. You wouldn't know it to look at him, but Jormungandr is a sparkling conversationalist. Jormungandr. Okay, grineren. For det første så havde jeg ret i, at det var Freja. Og så tror jeg, hun blev så bange for de der pile, fordi jeg tror, hendes mand, Frej, tror jeg, han hedder. Han blev vist dræbt med en pil, af lavet af... giften for drager. Why did Freya spin your face? No. Speak of Baldur. He claims nothing harms him. Aye. Baldur is blessed with invulnerability to all threats, physical or magical. Boasting of a god. Everyone has a weakness. Not him, I'm afraid. Baldur is blessed with invulnerability to all threats, physical or magical. You just said that, Mimir. Did I? What is the source of this power? Well, as I recall, it involved, a spell? Mimir? Parts of my brain must still be coming back to life. Just need a moment to finish waking up. Okay. He's not broken. Jeg tror simpelthen, at de der pile der, hun blev så sur over. Det var faktisk mest, jeg tror det er et fortællerknep. Det er fordi, vi lige skulle lægge mærke til det. Perfect.
Jeg tror, vi skal bruge de pile til at dræbe guder senere. Eller gøre et eller andet. Jeg har det i hvert fald meget på fornemmelsen. Og så kan det være, at vi skal tage tilbage op til den drage, og så lave flere pile ud af det der spyt. Fordi nu har hun ødelagt dem. Hun er i hvert fald ikke glad for dem. You never did tell me why Freya spit in your face. Well, she blames me in large measure for her present circumstances. And not totally without reason. Enough. No stories. Not while on foot. Our focus is the road. Completely understand. Jeg vil gerne have hørt det. I'll finish later, lad. Jeg vil gerne have hørt det der historie om, hvorfor at, hun er sur på ham. Jeg håber ikke, det var fordi, jeg gik i land, at, det ikke, at den stoppede med at blive fortalt. Jeg elsker det at spille med historiefortælling hele tiden. Og gav man lærer meget om nordisk mytologi. Det er så fedt. Se, der har de der grønne nogen også derovre. Ved I hvad? Det er 100p en ting, man får senere. Kan vi komme herover i stedet for? Og herop. Yes. How do we speak to the serpent? There's a horn on a platform at the middle point of the bridge. Take me to it. Find that horn. Okay, nu kan vi blæse hornet allerede. Nå, okay. Så må vi se, om vi skal gøre noget senere, eller om det er bare nu. Haps, kan vi komme op, eller hvad? Jeg elsker, hvordan øksen ser ud nu. Den ser totalt nice ud. Okay, hvor er han henne? Now put my lips to the horn. Ved I hvad? Jeg tror faktisk, vi stopper afsnittet her. Tusind tak, fordi I har set med. Som altid, efterlad et like og en kommentar. Del den her serie med jeres venner. Og så skriv ned i kommentarfeltet, om I har en idé om, hvordan historien er. Eller hvordan den ender. Skriv det ned, og så ses vi i næste afsnit. Hej.